vi har jo sådan en stressgruppe i caféen, som består af alle de frivillige, der gerne vil. Og vi sad og diskuterede, hvad vi skulle lave om efteråret, og så kom vi til at snakke om, at det kunne være sjovt at lave sådan noget masterchef, fordi vi har rigtig mange børn, der har spurgt efter, om ikke de kan komme ind og lave noget i caféen. Og så var det, vi kom til at tænke på, vi prøver da at lave masterchef. Det er jo så moderne. Der var så 12 børn fordelt på 4 hold, som lavede nogle sandwich og lavede en lagkage hver. Og så havde de så en bunden opgave, det var sandwichene, og en fri opgave, det var lagkagen. Og det gik de op i med liv og sjæl. Og det var rigtig godt at se, og de var meget fokuseret både på at få tingene til at fungere, og at der skulle være i orden der, hvor de arbejdede, og det skulle være noget ordentligt, de lavede, og det skulle smage godt, og alle de der ting. Altså, der var jo ikke de der store konflikter, man ellers nogle gange oplever mellem børn. Det var der ikke den dag. Der var nogle små ting, og der var nogle ting, de var uenige om, men så var der nogle voksne til ligesom at sige, prøv det her, ikke? Og så kom de videre. Driftsgruppen, det er så folk, mest kvinder, fra boligområdet, som går ind og gerne vil lave en konkret indsats i boligområdet, tror jeg. Jeg tror, det er det, der trækker, at den er konkret, og de får så tilbudt hygiejnekursus og sådan nogle ting, ikke? Så den også giver dem nogle kompetencer, når de er frivillige. For der er jo mange forskellige ressourcer, ikke? Altså, vi har en, der har været købmand i mange år, og vi har nogen, der har arbejdet i køkkener, og der tror jeg også, at det, at vi har valgt professionelt udstyr, det tiltaler dem. Altså, der er alle mulige forskellige baggrunde. Der er nogen, der kommer med baggrunden, at de har været husmødre, eller de har passet deres eget køkken derhjemme, ikke? Jeg bestemmer selv, om I vil bruge tiden på at skælde sig, hvordan det skal se ud, eller om I vil bruge tiden på at lave en flot. Det bestemmer jeg helt til. Det bliver bare bedømt på, hvor flot den er. Det er jo noget med at lære hinanden at kende. Det handler jo også om at føle sig hjemme der, hvor man bor, og det gælder jo både for voksne og børn. Så derfor så er det jo vigtigt for os, at vi forsøger at få nogle ting, tilbud til alle aldersgrupper, og hvor alle kan være med, ikke? Jamen, vi har en af vores naboer, kan man måske kalde det, som bor i et andet boligkvarter her i Albertslund, som er konditor, som kom, og han var rigtig god til at kommentere de der lagkager der. Så var jeg dommer. Jeg er jo både her i afdelingen, og så har jeg været økonoma engang, så jeg ved også lidt om mad. Og så var Ulrik Hofmeier fra Bovest dommer, hvor vi kunne have en kasket. Der er god smag i. Vi er fint. Jeg er i hvert fald glad over, at vi kom på anden plads. Ja. Og vi har arbejdet rigtig godt sammen. Jeg synes, jeg vil sige tak til dem, og jeg synes, vi skal... Tak for en god dag. Ja, tak for en rigtig god dag og sjov dag.